Tillykke med din nye UV-lampe fra Jolash. Jeg vil nu vise dig, hvor hurtigt og nemt du kan samle og bruge din nye lampe korrekt. Din lampe består af en fleksibel arm med bevægeligt hoved, 3 stativdele, et enkelt rør og et dobbelt teleskoprør. Dette gør det nemt at justere lampens højde til din behandlingsstol. Trin 1. Skru metalrøret fast til stativets base. Trin 2. Forbind den fleksible arm med stativdelen med højdejustering. For at gøre dette skal du trække den indre del af stativet ud, indstille den til den ønskede højde og låse den med ringen. Husk, at jo hårdere du presser ringen, og jo lavere den er placeret, jo bedre låses røret. Trin 3. Stram den fleksible arm og forbind den med det monterede rør. Trin 4. Tilslut ledningerne. Forbind lampens kabel med fodkontakten. Tilslut USB-kablet til den medfølgende adapter. Husk, brug kun den medfølgende adapter for at sikre, at lampen fungerer korrekt. Brug af en anden adapter kan resultere i reduceret lyskvalitet. Nu kan du tænde for lampen. Tryk bare på fodkontakten for at aktivere lysstrålen. Et vigtigt tip er at placere lampen ca. 20 cm fra kundens øjenlåg. Dette er den optimale afstand for hærdning på 1-2 sekunder. Juster lysområdet med den sølvfarvede ring på lampen. Jo mere udstrækt ringen er, jo stærkere og mere fokuseret er lyset. Du kan øge eller mindske lysintensiteten med plus- og minusknapperne. For at gemme intensiteten skal du holde pedalen nede i 5 sekunder, indtil lyset slukker af sig selv. Dette sikrer, at lampen husker intensitetsindstillingen, og hver gang du trykker på fodkontakten, vil lampen tænde med den samme lysintensitet. Lampen har 5 intensitetsniveauer. Brug det laveste i begyndelsen og øg kun styrken, når du bemærker, at lampen har brug for mere tid til at hærde limen. Dette vil forlænge LED-pærenes levetid. Hver lampe er nøje kontrolleret før afsendelse, så du kan nyde fremragende kvalitet fra dag 1. Vi ønsker dig mange perfekte stylinger.